Flere og flere unge presses til sex og krænkes seksuelt. Internettet er skyld i den bekymrende udvikling. Dødt løb mellem Bush og Kerry i meningsmålingerne, men i Israel ville Bush være en sikker vinder. Og så har den politiske satire fået comeback. Gindberg fyrer op under forsvarsminister Gade. God aften og velkommen til søndagens nyhedstime. Nyheder hver sport og magasinet søndag. Flere unge presses til sex, og seksuelle krænkelser af unge under 18 år bliver desværre mere og mere almindelige. Det er især internettet, der er skyld i den udvikling. Københavns Kommune kalder det dybt bekymrende. Lad mine hænder udforske din krop, han bliver virkelig bare ved. Vi har jo ikke svaret ham, for han er dum. TV-avisen har bedt Sanni og Marie om at gå på et af de såkaldte chatrooms på internettet. Her kan de to 15-årige piger snakke med andre internetbrugere. Og det viser sig, at talen hurtigt bliver lidt hen på sex. Ej, de er jo alle sammen totalt liderlige, de er. Den enorme brug af internettets muligheder, den ser vi altså en uheld til side af her. Sanni og Marie er kommet i kontakt med en person, der kalder sig direktøren. Han hævder, at han er 26 år gammel, og han giver dem et tilbud om penge som betaling for sex. Måske 500 er det i orden. Antallet af unge under 18, der bliver udsat for seksuelle krænkelser, er stigende. I Københavns Kommune har de næsten oplevet en fordobling i forhold til sidste år. I august og september 2003 måtte den sociale døgnvagt deltage i 17 politiafhøringer af unge under 18, der var blevet seksuelt krænket. I samme periode i år er tallet steget til 29. Det er hen imod voldtægt. Altså alle grader op imod voldtægt, og voldtægtsforsøg sker jo altså også i de her sammenhænge, så det er bestemt alvorligt. Ifølge Ole Hammer er det især internettet, der er skyld i, at flere og flere unge bliver seksuelt krænket. Det er her kontakten til de unge sker, og de unge har ikke den fjerneste idé om, hvem der sidder i den anden ende. Og så spørger han, har du ikke knippet med en fyr? Sanni og Marie har fået oplyst navn og telefonnummer på den person, der kalder sig direktøren, og som ønsker at betale pigerne 500 kroner for sex. TV-avisen beslutter sig for at ringe manden op. Er du klar over, at det tilbud, du lige har givet til en pige på 15 år på internettet, er dybt ulovligt? Nej. Det er jo kun en spøj. Det lød ikke helt som spøj. Jeg har hørt så meget om, der var mand og piger, der tilbyder, og så skulle jeg prøve, om det passer. Alt ligger der i den. Du vil ikke have mødtes med hende i virkeligheden? Overhovedet ikke. Det er ikke mig. Da vi ringede ham op, vi fandt faktisk ud af, at han lød i hvert fald ikke som en på 26 år. Og det havde han jo sagt, han var. Jeg synes, det er ret klamt, at der er så mange, der tilbyder en sex ind over internettet. Og de ved, at vi er 15 år. Og vi spørger os, hvor gamle de er. De er over 20 alle sammen, og jeg synes, det er ulækkert. København er den eneste kommune, der fører statistik over de seksuelle krænkelser, men andre kommuner melder om en tilsvarende stigning. Kommunerne vil have lov til at bygge stort og nyt. De er trætte af den lov, der begrænser størrelsen på butikker. Det er planloven, der rammer kommunernes butiksplaner. Den forhindrer dagligvarebutikker på mere end 3.000 kvadratmeter, og sidst ramte den Bilka i Horsens. Nu vil kommunerne have loven blødt op. Den tager ikke nok hensyn til de lokale forhold og passer ikke til den nye kommunale struktur, mener de. Miljøminister Connie Hedegaard mener dog stadig, at der er brug for en regulering, men vil gerne i dialog med kommunerne. En ny behandling for har betydet, at jeg føler, at jeg har fået et helt liv igen. Behandling med gensplejsede proteinstoffer er netop blevet godkendt af den europæiske lægemiddelmyndighed. Det betyder godt nyt for alvorligt ramte psoriasispatienter, som hidtil har måttet bruge medicin, der havde alvorlige bivirkninger på lever og nyrer. Behandlingen af dyrten kan koste op mod 120.000 kroner om året per patient. Politiets hastighedskontrol, som sluttede her til aften, viste, at der fortsat er mange, som kører for stærkt på motorvejene, men samtidig er gennemsnitshastigheden stik mod alle forventninger faldet, efter at hastigheden fra 1. maj blev sat op fra 110 til 130 km i timen på visse strækninger. Det siger direktør René Lacourcel fra Rådet for Større Færdselssikkerhed i dag til TV-avisen. Men det er gået på den måde, at farten jo faktisk er gået ned, gennemsnitsfarten er gået ned, og derfor kan vi også se, at det ser ud til, at statistikken viser, at vi får færre dræbte på motorvejene. Og vi fortsætter i udlandet. Mindre end 2 dage før valget er der dødt løb i USA. Den eneste rigtige landsdækkende avis, USA Today, har fået Gallup til at spørge,
Og resultatet kommer her. 47% vil stemme på Kerry og 49% på Bush. 4% har stadig ikke bestemt sig, men ser man på det, der er endnu vigtigere, nemlig det afgørende valgmandssystem, altså hvem der har flest valgmænd bag sig, så står Bush og Kerry helt lige. En ny undersøgelse viser også, at Osama bin Ladens videotrusler i går ikke har haft nogen indflydelse på vælgerne. Og mens der altså er dødt løb i USA, så ville stort set resten af verden vælge John Kerry, hvis de havde indflydelse på, hvem der bliver USA's næste præsident. Men der er mindst én markant undtagelse, nemlig Israel. Skyskrabere, der hæver sig op over de flade omgivelser. McDonald's-skilte, bredsporede motorveje, stille villakvarterer. Det kunne ligne en af de større provinsbyer i det amerikanske Midtvesten. Men det er Israel, ikke USA. Israel, ifølge en verdensomspændende undersøgelse, det eneste sted, inklusive USA, hvor Bush ikke alene kan være sikker på at vinde valget på tirsdag, men få en jordskredssejr. I don't know how Kerry is, and Bush is very good for Israel till now. I much prefer Bush. Why? Because he has a better distinction between good and evil, I think. Very, very simple and right, without too much sophistication. Kerry. Why? Because he's more liberal, he's more for peace. I think Bush. Why? Bush. He's more pro-Israel. Meningsundersøgelser viser, at 2 ud af 3 israelere foretrækker Bush. Ikke overraskende, i så godt som alle afgørende spørgsmål, har Bush hidtil stået last og bræst med den højre nationalistiske israelske premierminister Ariel Sharon. Samtidig giver USA fortsat stor militær og økonomisk støtte til Israel. Uri Dromi, direktør af Demokratiinstituttet, forklarer. And they have this gut feeling about Bush is a great friend of Israel. Bush has shown his determination to fight terrorism with Iraq and with bin Laden, all enemies of Israel. Israel og USA står så tæt sammen som nogensinde, men sammen må de også konstatere, at en løsning på konflikten med palæstinenserne synes fjernere end i mange år. Alle fredsplaner ligger i det mellemøstlige kviksand, men Dromi tror, Bush vil ændre politik, hvis han bliver genvalgt. I think Bush in the second term, you know, doesn't need to worry about being re-elected, will put some pressure on Israel and the Palestinians to resume peace talks and to move ahead. Tidligere på ugen blev en 24-årig japansk turist i Irak kidnappet af en gruppe, der menes at have tæt tilknytning til Al-Qaida. Nu er han fundet halshugget. Gidseltagernes krav var, at Japan skulle trække deres styrker hjem fra Irak. Men Japans regeringschef bøjede sig ikke, og det vil han fortsat ikke. Drabet kan dog øge presset på regeringen internt i Japan, hvor støtten til præsident Bush i Irak har skabt meget debat. 2 uafhængige exit polls viste her til aften, at premierminister Viktor Yanushenko og oppositionslederen Viktor Yushchenko går videre til anden valgrunde i præsidentvalget i Ukraine. Ingen af de to kandidater har fået de nødvendige 50% af stemmerne for at blive valgt ved præsidentvalgets første runde i dag. Derfor skal de to ud i en anden afgørende valgrunde den 21. november. 1065 mørke trækors og en 200 meter lang kopi af muren midt i Berlin skal sørge for, at ingen glemmer, at 1065 mennesker mistede livet ved grænsen mellem Øst- og Vesttyskland. Gode muligheder til Jimmy Nielsen og AaB i første halvleg. AaB sprællede det hele taget med et par gode chancer. Her er det David Nielsen med elegancen og frækheden. Randers fik spillet AaB ned i tempo, som halvlejen skred frem, og kronjyderne fik også spillet sig længere frem på banen, og så mænd også til et godt forsøg her ved Lars Larsen. Så springer vi til slutningen af første halvleg, og snærten er noget mere i den modsatte ende. Wellington tæt på et føringsmål. Anden halvleg og gensyn med Bort Borgensen, der var tilbage efter 4 spilledages karantæne, og han og AaB fik nærmest gratis hjælp i presset på Randers. Martinus Jensen på vej væk hjemmefra, og Randers heldig med en redning på stregen.
Og det var en skidt periode for Randers og ikke mindst Martin S. Jensen. Målmand med det direkte oplæg til Tulio. Brasilianeren har vist, at han kan score, og det gør han så igen. AB foran med 1-0. 5 minutter senere frispark til Randers. Jesper Thyssen med det giftige indlæg. Mikkel Rask med afslutningen udligning til 1-1. Kampens resultat. Og dermed nåede vi frem til resultaterne i Superligaen. Viborg OB 1-0, herfølge Esbjerg 1-1, OB Randers 1-1, Silkeborg. Prinsen besøgte det jyske dragonregiment, der i dag fylder 325 år. Dragonregimentet har leveret mange soldater til international tjeneste, for tiden blandt andet i Irak. Og prinsen takkede i sin tale for god tjeneste, og arrangementet sluttede med et trefoldigt leve for prinsen og dronningen. Jagten på den første danske astronaut i rummet blev indledt i dag.